Masser af tid. Godt, Maria. Stærkt. Du kan godt dippe den meget mere. Ja, det er godt. Jeg skal også fiske den her, altså. Flot. Flot, Rasmus. Kom så, kom så, kom så. Jo, kom nu. Der er masser af tid. Der er ingen Jeg har ikke engang gået 3 minutter her. Prøv at se, om du kan kontrollere den på vej ned, Rasmus. Ja, ja, ja. Ja, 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 nej. Jeg er kommet med. Godt, Flot. Maria. Stærkt. Flot. Hey. Stærkt. Så får du ikke helt ned. Og så op, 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 op. Kom så, Rasmus. Kom så, kom så, kom så. Ja, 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 ja. Stærkt. Den er låst. Det var også det. Det er flot. Det er stejt. Det er stærkt. Det var 85. Det er super. Nej, nej, men det... Nej, nej, ja, ja, ja. Nej, altså de 5 gør heller ikke nogen forskel nogen steder. Jeg tror, at det er samlet antal kilo lagt sammen. Op med albuerne, Maria, med det samme. Godt, Maria. Godt. Så røg den op. Stærkt. Ja, det er fint. Så power der. Det er bedre end par date, det her, ikke? Power par date. Power. Kom så op. Godt, Maria. Så blev den power cleaner. Op, op, op. Ja, det er flot. Ja, ja. Nej, og jeg fik 2,5 kilo mere end sidste gang, og så slukkede videoen. Nej, det er skidt der. Så er der lige 15 sekunder. Ja, det er stærkt det der. Så røg den op. Og det er så fint. Super.
Godt gået. Jeg tror lige, jeg skal filme uret her. Og så gik de 6 minutter der. Så vi lige starte med kvinderne her. Vi har en teknikstang her. Og så er der 2,5 kilo. Og endnu 2,5 kilo. Og 10 kilo der. Super. Og på den anden side er der det samme. Der er 2,5 der. 2,5 der. Og 10 kilo. De giver 25, de giver 30, de giver 45, er det ikke sådan? Siger vi det? Og vi har en 20 kilo stang her. Der er 2,5. Med 2,5 der. Og der er en 10'er. Og en 10'er, kan vi godt se. Og der er en 20'er. Og der er en 20'er der. Ja. Og den anden side. 2,5. 2,5 der. 10. 10. Og Og en 20'er. Stærkt. det er også den samme stang, som Kim havde lige før. Det var nemlig Og det er en 20 kilo, så vi er oppe på 85 kilo i alt. stærkt.